Har YouTube lige så begyndt her på en slags let's play. Ja. Vi har så begyndt på med nogle ting, og jeg har så skabt nogle ting. En fail, men ja. Jeg er ingen hakke. Jeg er ingen hakke. Så Hvor har I egentlig fundet det her henne? jeg startede med at bo der. Startede du virkelig med at bo her? Wow, endnu et skelet. Det skelet, jeg slog ned. Jeg har fået sig en fætter. Tak. Jeg skal nok hjælpe dig. Jeg bruger bare flymo til at komme ned. Må man godt bruge hack på den her server? Nej, fuck nu der. Kom væk. Anti-creeper så. Ja, jeg dør. Ej, nej. Ja, jeg dør. God start. Kun Ja, godt. det synes jeg. Hallo, lad være at tage mine ting. Jeg har lige nakket. Jeg har lige nakket noget. Så jeg har nakket de ting, du døde. Jeg har ikke taget tingene. Kom nu tilbage. Ja, okay. Jeg er allerede i level 2. Jeg er hver ny Jeg har været level 4. Men jeg har brugt dem til at enchante et sværd. 2 sekunder. Hallo, Jeg Dennis. skal bare være ond imod mig. Ja, 2 sekunder. Hey, jeg har fundet jern. Jeg kan se jern, som jeg godt kan hugge. Der ligger jern lige her. Nu kan jeg lave mig et jernsværd. Hey, lad så være, ven. Nå, jeg vil ikke. Hey, jeg får vild. Hvorfor er den så lang tid om at generate? Eller Ja, opleve? lille mine. Det er endnu et godt start. Prøv at vide. Selvfølgelig. Hvad for en lava? Og røde. Og I ud. Husk din jakke, Magnus. Help me. Dennis, kom nu. Tag dine ting. Jeg har nakket så vildt. Jeg mangler nogle ting. Det er fordi, de er svævet ned igennem det, som altså. Ja, jeg kan heller ikke. De er herovre, hvis ikke de må få. Ej. Nå, kul. Det skal vi. Jeg tabte min kul. Mit kul. Hvorfor er det så vigtigt? Jeg har godt nok mange gode ting, hva'? Kom tilbage, kul. Jeg har altså lige lavet en iron hack. Hey, hvor er min ting? Giv mig min ting. Min ting. Er de suset ned af strømmen? Hvor er mine ting? Mine ting. Mine ting. Hey, Nej, har tilfældigvis lige fundet noget iron. jamen, hvorfor er vi hernede i starten? Fordi I skal finde nogle ting. Nå jo. Jeg får noget mere kul. Ja, jeg har fået mere Jeg iron. går bare lave en jernpickaxe til os. Jeg har en Jeg har allerede jern. lavet. Ja. Jeg har kun en søde stenpickaxe. Aha. Hey, men jeg ved, hvor der er kul. Aha. Jeg er også kunnet. Jeg gad bare ikke have det. Jeg kommer ikke til at bruge flymo. Ej, Jamen, jeg kan ikke op. Men hallo, vi skal ikke hack. Det gør jeg heller ikke. Det går. Bare fordi jeg har flymo, og det er pisse irriterende. Jeg kan ikke hoppe uden at bruge det. jeg har ikke læst reglerne selv. Det er ikke på den måde flymo, men det er bare fordi min lille læger. Altså ikke flymo. Okay. Det er det her. Så jeg kan ikke hoppe i det mest irriterende. Jeg tror faktisk, jeg er ovinstilleret på det. Hvor laver du, Magnus? Du laver den ikke. Hvad laver du? Dennis, Ja. var det en dag, da du gik Min Magnus, eller min fætter. af i huset? Min fætter, han kom til at trykke på en knap, så begyndte den at lære helt vildt. Dennis, er det dag eller nat? Det ved jeg ikke.
Og så går jeg lige op og tjekker det. Altså, jeg kan lige Jeg gå har ind. fået det. Hey, der er der krøkke. Der er masser af krøkke. I Minecraft der er klokken 20 minutter over 7. I Minecraft. Har du et ur? Ja. 20 minutter. Ja, 1 sekund, det er 1 minut. Nej, det kommer til at lægge igen. Det har du vist ikke glemt, hva'? Ja. Hvor meget kul har I egentlig på jer? 0. Jeg har lige lagt 19 eller 29 ind i ovnen. Jeg har 46. Okay, Er der jeg gider flere her? ikke. Fuck. Det var vognen tæt på. Shit, nu er den zombie. Har I noget? Ja, okay. Er vi egentlig nødlet efter også diamanter? Ah! Ja. Spørgsmål. Skal de bruge guld til noget? Ja, bare tage guld. Jeg skal også lige finde noget. Bare tage det, Jeg hvad jeg har siger. over en stak kul. Det er bare fantastisk. Det var mega hurtigt stykker, ja. Det er ikke... Det er Nej. stadig ikke. Nej, jeg kæft, mand. Nej, undskyld. Og det er jo bare rigtigt. Det er en... Der får du diamanter. Seriøst? Ja. Sæt home lige der ved de der diamanter der. Jeg laver bare lige hurtigt en hjernegang. Hvor er du sådan der? Yes, mand. Diamanter. Hvor mange? Jeg kunne kun se en lige. Fordi at jeg så en, og så sagde jeg, diamanter! Ah! Hvem er der stod? Crap! Hvem er det, der stod? Ah! Hej. Godt, jernhakken. Der kommer mine gyldne diamanter. Hvor fanden ryger jeg ud hele tiden, når jeg dør? Nå, det er fordi, der er et skelet, der skydes, og hvad laver en blæksprut nede i minen? Spørgsmålstegn. Så er du også bare lige ned. Kommer diamanter, diamanter, diamanter. Der kommer diamanter. Lige nu, der var en diamant. Nej, hvorhen er det? Hvor er det se? Hey, hvor er du? Jeg er hernede. Hvor er han? Det er jo en rigtig god start på en let's play. En diamanter. Ja, okay, jeg tror nok på det her. Nej, hvorfor er der ikke? Se, hvad jeg lige har i hånden. Ja, der har de fået 29 lige før. Ej, det kan simpelthen ikke passe, at hun er det. Hvordan fuck har jeg lige fået det? Hvad? Ja. Jeg har lige fået droppet diamond armor. Så er du. Okay. Jeg tror, Hvorfor går I bare forbi redstone? det er næsten brugt det. Fuck, men jeg har lige fået droppet diamond armor. Og et diamond sword. Og diamond... Ej! Hvem er det? Jeg ved godt, hvad jeg skal bruge redstone til. Bro, crap! Skelet! Skal du stoppe? Okay. Hvad? Fuck.
Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Ja. Eller hvis vi måtte bruge de ting, jeg selv har skaffet. Nej, jeg har lige fået det, Ja, hvis vi må bruge det her, så er altså også de 2 dammer her. Nå, Det er virkelig fuldt i udstyr. ja, Shit! Der er lava. Hvad? Shit, men jeg skulle lige være oplevet noget lava. Det er det, der kan ske. Shit! Kæft, men jeg er glad for, at der kom lag der. For jeg stod lige oven på noget lava. Help me! Help me! Hvad? Jeg ved bare, der er noget nedenunder det diamond. Eller det, hvad mener jeg? Nå, helt seriøst. Yes, der er noget her. Yeah! Prøv lige at... Seriøst, men jeg tror sgu lige, at få en diamond. Seriøst, jeg kommer ned og tager dem for dig. Nej, jeg har selv. Jeg kommer ned og tager den for dig. Crap! Der er noget, der slog mig. Ja, diamond! Faktisk havde jeg ret. For en gang skyld. Help me! Første gang. Godt nyt. Jeg har 7 diamond. Okay, jeg havde flippet ud, hvis min storebror havde x-ray. Hvorfor? Fordi det gider jeg ikke, han har. Jamen! Wow! Jeg har slået alt mit lort måtte fra. Hey, Magnus. Jeg rev sgu i mit skab. Eller... Jeg skal nok komme ned og tage de der diamanter for dig. Jeg har noget taget det. Så kan jeg overtage hele verden. Lol. Der er blæksprutter, ja. Ja, det var også det, jeg sagde. Men tror I ikke, det er snart betyder, at vi stopper? Det ved jeg. Jeg kan høre en zombie. Skal vi bare stoppe herfra? Ja, så skal vi så ikke sige, at vi filmer en episode lige efter? Ja, det gør jeg bare. Vi stopper herfra. Vi kommer tilbage. Ses! Ja, bye bye.